Aarhus Rundt. De fleste af os ved godt, at vi skal holde afstand, men er vi uopmærksomme eller utålmodige, så kommer vi let til at køre for tæt på den forankørende. Lige nu er der en stor landskampagne under navnet Hold Afstand. Vi har talt med Østjyllands Politi om projektet. Vi har lavet en kampagne sammen med Vejdirektoratet her, der går ud på at få folk til at holde afstand, og primært ude på motorvejene, hvor hastighederne er højere, og risikoen for alvorlige ulykker er derfor til stede. Kampagnens budskab, det er simpelthen, at vi skal holde afstand, og vi skal holde en afstand, der gør, at vi kan nå at reagere, hvis andre laver en hændelse, der gør, at vi er nødt til at bremse op. Vi har nu startet videoen op og kører ud i trafikken og følger de ting, som rører sig. Og der er mulighed for at optage de forseelser, vi sker, de bliver optaget på bånd, lagt i en computer, og efterfølgende så bliver de bearbejdet og brugt som dokumentation til overtrædelser, eller til dokumentation af de overtrædelser, der er set. Og det, der er det primære formål med en bil som den her, det er jo at tage de meget trafikfarlige forseelser. Det er altså det at køre for tæt og lave uforsvarlige overhalinger og køre meget for stærkt. Og det sager, hvor det indimellem kan være svært at lave en skriftlig dokumentation, der er det noget nemmere med billeddokumentation, som bilen her kan skaffe. Vi har en adfærd her, der kan spare op til 10 liv om året, og det er vigtigt, at vi får folk til at forstå, at det at køre bil, det tager tid, og at man ikke bruger den tid som en regulator for det, man ikke nåede forud, eller det, man skal nå inden, eller når man når frem til målet. Vi har en vurdering af, at køretiden i dag ikke beregnes som noget, der er nødvendigt, men noget, som man kan regulere ved at øge hastigheden og dermed øge risikoen for en ulykke ganske betragteligt. Man kan sige, at ham vi har nu med den adfærd, han er en af dem, som givet vil køre meget tæt på og presse. Hvis der havde været trafik ude i andet spor. Nu er trafikken ikke så tæt på nuværende tidspunkt, men hans adfærd, bare det når han kommer op til nogen foran, den er sådan, at han skaber meget utryghed på vejen. Østjyllands Færdsikkerhedsudvalgskampagne her, den kører i de her uger omkring påske, og den er effektueret ved, at der er sendt vejkantplakater op, blandt andet ved tilkørsler til motorveje, ved rastepladser og lignende, hvor vi giver signal til folk om, at de skal holde afstand, og at de skal holde en afstand ved at holde to sekunder til forankørende, og de to sekunder, dem opnår man ved at tælle et sekund og to sekunder. Så vil en stor mængde husstande i Østjyllands Færdsikkerhedsområde få tildelt en folder, eller tilsendt en folder med budskabet på forsiden, og ind i folderen beskrivelse af, hvad det er, man skal gøre for at holde den her afstand. Formålet med kampagnen er jo at få folk til at holde en afstand, så vi undgår ulykker. Det vi så følger op med fra politiets side, det er en kontrolindsats i forsøget på at få afsløret og sanktioneret over for dem, som kører for tæt. Og straffen for at køre for tæt, jamen det er i værste tilfælde en frakendelse af førerretten, i situationer betinget frakendelse af førerretten, og så er det bøder størrelse, der kan være kombineret af flere ting, men typisk 1.500 kroner. Klemmer han her, hvor vi har en, som kommer i klemme ved lastbilen, fordi han nu kører til stranden tæt på dem. Nu er jeg ikke så voldsomt galt med dig. Jeg ved sgu godt, det... men du kører... Jeg havde bare lidt travlt, og det er ikke nogen dårlig undskyldning. Der er ikke en dårlig undskyldning, det er en undskyldning. Hvad er din sådan holdning til den her afstandskampagne, nu hvor du lige er taget? Altså, jeg synes, den er meget vigtig, men en gang imellem, der har man bare lidt for travlt, og så kommer der en bil til at ligge lidt i vejen, og det er jo ikke nogen undskyldning, men man havde lidt travlt, og så gik det sgu lidt for stærkt, og så kommer man lidt for tæt på de andre.
Har du bemærket hold afstand-kampagnen? Altså, jeg har bemærket de skilte derude, som står, når man kører på motorvejen. Nu ligger jeg kører meget på motorvej ved evig eneste dag. Og jeg synes, de skilte, de er ikke lige så gode, som de plejer at være. De plejer faktisk at hjælpe på mig, men jeg synes, der er et eller andet med en ost og sådan lidt at være på. Men ja, jeg synes, du fulgte så ikke kampagnen nu her? Nej, for jeg har ikke rigtig kunne sætte mig ind i, hvad kampagnen er gået ud på. Jeg kan godt lægge mærke til, at det er et eller andet med en ost og sådan noget. Hvad skal få det til at tage afstand, en sur ost går ud fra, det sådan noget. Kampagnens budskab er jo lagt ud på en måde, der skal skabe opmærksomhed. Derfor har vi valgt osten med de døde fluer til at illustrere, at afstand ikke, eller manglende afstand betyder en risiko for, at nogen kommer til skade i trafikken, at de bliver dræbt. Og vi har jo et tal for, hvor mange der er dræbt. Det er 30 i Østjyllands område siden 2000. Og for ligesom at skabe lidt forståelse og opmærksomhed, blev budskabet serveret på, på en måde med en gammel ost og med døde fluer. Og dernæst, når man er over den sekvens, så går man over til en handlingsanvisning med at fortælle, hvordan det er, at jeg så holder afstand, nemlig at tælle sekunderne. 1 sekund, 2 sekunder, og så er vi sikre på, at man har den afstand, der skal til, for at sikre, at man ikke kommer til at ligge som en død person, ligesom fluerne i osten. Og det er en måde at kommunikere på, som kan give debat, og i og med, at den giver debat, skaber man også opmærksomhed, så jeg har ikke noget problem med, at nogen har svært ved at forstå budskabet. Jeg har større problem med, at de ikke følger de handlingsanvisninger, vi giver dem. Ja, det er rigtig dårligt. Jeg skal nok lære noget af det. Det er, når man bliver holdt ind sådan onsdag morgen her. Det ødelægger hele dagen, men